Action. God dag og velkommen til Mokko TV. Jeg er lige kommet ind ad døren. Når man kommer ind i min lejlighed udefor, der er en lille smule køligt i luften, fordi det regner, så er det simpelthen at komme ind i sådan noget lummer, fugtig og varme. Jeg har ikke haft noget varme på 2 måneder, og i nat sov jeg med altandøren vidt åben. Det plejer jeg ikke at gøre. Yes, jeg vil lige lave en video med, hvor jeg laver status på mit indkøb. Det der tænker mig først. Jeg vil lige tage mig et tårt dansk vand. Yes, der er noget post her. Det vil jeg lige lægge til side. Det skulle jeg lige have fjernet, før jeg optog video. Yes, jeg er løbet tør for penge til her. Jeg har stadig 12.000 på min opsparing, men jeg har ikke flere penge at handle for. Jeg har været Netto og handlet for 129 dage, hvor jeg købte 10 poser og pastaskruer og nogle andre ting. Så jeg mangler, jeg kunne ikke godt tænke mig en masse. Jeg tænker simpelthen på at tage 500 på min opsparing, og så skal jeg så lægge 3.500 i stedet for 3.000. Det er simpelthen for at udnytte min tid lidt. Jeg ved ikke, hvordan jeg har det, så kan jeg først handle fra tirsdag. Og i næste uge kommer der jo masse pakker til, der er udmærket, så der kommer en masse ting, jeg skal hente pakke og pakke ud og sådan ting. Så det går, hvad jeg skulle handle i aften lørdag her og søndag. Jeg mangler noget, der er mega tungt. Jeg mangler mere, og det kan vi lige kigge på. Jeg vil lige have noget dansk vand her. Yes, det vil jeg sætte meget stor pris på. Og jeg kunne få et stort glas dansk vand om morgenen. Yes, de første 30 dage. Men de der 50 dage, jeg har ikke tænkt mig at købe noget. Ja, klokken er ved at være 4. Netto åbner til kl. 22 eller 24, jeg kan ikke finde ud af det. Så, men jeg kunne tage dig ned efter kl. 8, så er der nok ikke så mange mennesker. Jeg plejer at gøre det, så jeg kan gå ind og ud hurtigt mange gange. Når man kommer kl. 8-9 om aftenen, er der ikke så mange køb i kassen. Yes. Men status er, at jeg har altså nok toiletpapir og køkkenrulle og det der til 50 dage. Jeg har også nok ris. Jeg har nok sæbe og sådan nogle ting. Jeg har nok lakrids, som i mave kan ikke tåle det. Jeg har også kiks og sådan nogle ting. Jeg har lige købt, jeg har 25 poser pasta. Jeg har også 10 halve kilo spaghetti. Men hvis jeg skal have til 60 dage, er det jo ikke meget. Jeg tænker mig at købe en hver det her. Det er mega tungt. Så yes, jeg kører bare en og hver. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge det her pastasov. Jeg forestiller mig bare at varme det op i ovnen og hælde ud over nogle ris. Men jeg tror lige, jeg skal købe en mere hver. Sådan en agurksalat. Syltede agurker. Og en rødkål. Og en rødbede. Og en æblemos. Yes. Og jeg kunne også købe 3 mere tomatketchup. En mere hønsebouillon. Smør har jeg vist nok af, og mit tag, det er jo 2 glas brun sovs, altså ikke meget til 50-60 dage, så jeg burde nok lige købe 2 mere, så jeg har brun, jeg har jo 7 medister, så det er, yes, det er 7 glas brun sovs, hvis jeg skulle have 0,5 glas til hver, jeg bruger medister til 2 dage, så det er der bare ikke nok til. Der er også 2 glas barnet sovs. Yes, jeg regner med at bruge 400-500 kroner mere, og jeg har købt for ca. 2200 indtil nu. Det er hvad jeg købte for, ca. 2300 jeg købt. Jeg har alle bongerne, og jeg har sådan streget ud, hvad jeg har købt. Yes, jeg mangler for eksempel 2 ekstra remoulade, og yes, jeg mangler også. Ja, det der løg, gulerødder, alt det der er vigtigt, jeg skal have. Men så tror jeg, at jeg vil vente til, når mine penge er kommet. Men jeg kunne godt købe 3-4 spejepøls med at lægge fryser. Det kunne jeg godt. Men baguetterne, jeg vil lige holde øje med datoen. Hvornår de var fra.
tror jeg, det var 6. juni, de baguetter, den baguette, jeg har nu. Så jeg skal gerne have nogen, der holder så lang tid som muligt. Yes, jeg skal have 7 pakker rugbrød også. Er der lige plads til her? Der er plads til 7 pakker. Der kan man lige have noget pålæg op her også. Så har jeg 24 pakker rugbrød. Og der er 7 madister. Jeg har 2,4 kg smør. 2 leverpostej. Ikke så meget, men jeg er ikke så vild med leverpostej. Jeg har lidt kød. Og 2 kg pølser her. 2 kæmpe koteletter. Det er sådan det eneste. Ja, jeg har også 600 gram smør her. Yes. Men jeg skal nok have en af det der mærke. Du kunne jeg også have købt nu. Det er det der baguette, så den her sending holder kun til 2.6. Der skulle gerne nogen, der holder sig i slutningen af juli. Men jeg kunne også gøre en anden ting. Jeg kunne overvejende, kunne jeg jo spise baguetter i starten. Og så spise det rugbrød, når det er færdigt. Det er jo min fryser. Så yes, hvis de der baguetter holder sig 30 dage i Netto, så kunne jeg jo i princippet købe 20 af dem. Og så bare spise dem de første 20-30 dage, indtil de ikke holder mere, så kan jeg gå i gang med at spise af de 24 pakker rugbrød. Det vil være optimalt, fordi så har jeg 24 pakker rugbrød om, når jeg er 20-30 dage inde i min YouTube channel. Det vil jeg lige tænke på, og jeg skal i hvert fald have noget mere spejpøls. 3-4 pakker spejpøls. Yes. Det tror jeg, jeg vil gøre. Jeg overfører 500 til min husholdningskonto, så er det altså 3.500, jeg skal føre tilbage. Yes, det kan være ligegyldigt, om jeg køber det her i aften, lørdag aften eller i morgen. Eller jeg skal vente til mand til tirsdag og onsdag. Yes, på tirsdag og onsdag, så kommer det. Jeg har jo telt på vej og alle mulige, kommer en kæmpe pakke. Også med alle mulige ting, jeg skal pakke ud og lave videoer og samle og sådan nogle ting. Jeg skal også folde det der telt sammen. Det kan også godt være, at det er mega hammerende varmt og sådan nogle ting. Så jeg tænker på, at det er bedre, at jeg måske ikke gør det nu. Yes, jeg skal nok også have 2 mere sæb. Eller 2-3 sæb, Jeks. Det er jeg sikker på, hvis jeg fortsætter mega lang tid, 70-80 dage. Jeg tror også, jeg lige vil købe 2 pakker toiletpapir mere for 30 kroner. Hvis jeg fortsætter. Jeg har 40 ruller toiletpapir, 40 ruller højere. Yes, så har jeg også, jeg har i hvert fald til 50 dage, der har jeg også til 60. Det kan da godt være, at jeg bare fortsætter, fordi min økonomi er så smadret nu. Jeg har et par toiletpapir også her, men det er en med, ja, med 8 i. Der er ikke køkkenrulle. Men jeg har jo købt for 3.000 kroner på min shopkredit. Jeg håber, jeg kan betale halvdelen væk. Her i juni, det kan jeg muligvis ikke, og så vil jeg prøve at betale det ud til juni. Så, yes, altså hvor længere tid jeg fortsætter med ikke at købe noget og bare lever det her, hvor bedre er det for min økonomi. Det er selvfølgelig bedst, hvis jeg kan holde ud og fortsætte hele juli, men så er vi så op på 90 dage, 50. Yes, så er vi jo kommet op på 80 dage, så er vi op på over 80 dage, hvis jeg gør det. Det må vi se. Nej, men fuldfører jeg det her 50 dage, så vil jeg nok bare for sjov skyld fortsætte. Yes, jeg starter mandag den 6. maj her. 50 dage, det er, jeg kan ikke rigtig lidt, den 4. til Sankt Hans, den 24. Yes, fortsætter jeg hele juli også. Så er vi altså op på over 80 dage. Altså helt til 1. august, så er vi altså op på 90 dage, så... Yes, kommer jeg så langt, så tager vi altså 10 dage mere til 100 dage. Så, men det kan jeg altså ikke love, at jeg gør. Det er altså mega lang tid. Jeg har altså ikke, jeg ved ikke, om jeg har toiletpapir til 100 dage. Yes. Men kommer jeg så langt her, så er 50 dage. Så tror jeg, kommer YouTube-penge, og så kommer min pension om fredagen her. Så tror jeg, jeg vil
jeg fortsætter, men det ved jeg ikke. Det kan også godt være, at men umiddelbart, jeg starter på det her, det gør jeg. Mandag den 6. Jeg kan ikke garantere, jeg fuldfører. Jeg skal også tanke om også, jeg skal også have nogle ekstra elpærer. Jeg skal bare lige have en ekstra elpærer, bare noget billigt noget fra Netto. Og skal jeg måske lige have en ekstra opvaskemiddel, en billig en. Yes, det kan være, at jeg skulle lige lave en indkøbsseddel på det, jeg tænker på at købe. Men det er jo huske, de står sådan ved tæt hinanden, jeg kan godt sådan det huske det. Jeg ved ikke, jeg overgår faktisk ikke begynde at skrive alt det ned, det gør jeg ikke. Yes, og hvis jeg glemmer noget, så må jeg ned til Netto igen. Men jeg klokken 4 nu, der er sådan lidt varmt, og som altid. Jeg går ikke ned og slæber rundt med 20 kilo dansk vand, før solen er sådan nede der. Yes. Jeg venter nogle timer nu. God lørdag og godt.